Bondo! Hvor fanden er vi, mand? Jeg ved det ikke! Urne! Hvor fanden ligger urne? Bondus Hallen, vi har lige spillet koncert. Vi er i gang med at indspille. Vi tog en lille pause og tænkte, fuck det, vi tager en koncert. Det bliver pissegodt det her. Og så endte vi i fucking Urne på Lolland. Hvor fanden er Urne? Det er fuldstændig sindssygt. Bondus Hallen. Bondus Hallen. Lo. Bondus Hallen. Lo. Er der låst? Ja, der er. Der er fandme låst, mand. Forklar om, hvorfor du er så sindssygt over mit hoved. Det er fordi... Det er jo fordi, jeg har mange børn. Det er fordi, at han har født en masse fantastiske børn. jeg har ikke Vi har taget en masse af de... Det vi har fået at vide, det er, at Kenny har født en masse børn. Og i Bondus Hallen, der slutter vi altid af sådan her. Vi elsker hinanden alligevel. Det er lige der. Nu er 3, ja. Nu er 3, ikke? First takes. Sig noget. Skal jeg sige noget? Ja. Dags, vi er nået til uge 3, og det er Kennys tur. Skal du ikke have grund til at råbe? Det er fedt, mand. Kom så! Fanboy. Det der polakker der. Der piller ved alt vores salt. Fuck polakker. Ja. Jeg føler mig overvåget. Det står ikke. Det er Big Brother. Ja, bandana Kenny. Nej, okay, kyse Kenny. Babushka. Babushka. Hej, jeg hedder Kenny. Er det det, jeg skal sige? Hej, jeg hedder Kenny. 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 Ja, nå ja, det er rigtigt, ja, jeg hedder Kenny. Der skal være nogen, der styrer et eller andet, og jeg skal styre noget andet. Det bliver skide godt, det her. Rock on. Cut, Ellie. Det er sgu da fint. You can leave your hat on. Det Det er altid godt. Det er mig. Professionel belysning. Ja.